Den 28. maj, der skal vi herind på reservatet, fordi der er party. Kom med, så viser jeg, hvad vi skal. Først, så er der garderoben. Der kan du bare smide dit lort. Nej, der kan du bare smide din jakke, og så passer de godt på den resten af aftenen. Og her er where the magic happens. Du kan ønske et nummer hos DJ'en. Du kan give et nummer på scenen. Vis din hotteste move. Nej. Du kan komme med til fotosession over på trappen. Du kan få taget sygt mange gode billeder her. God content. Det kan vi godt lide. Der er både bar her. Der er bar nedenunder. Og der er fri bar. Hele aften. Herude har vi terrassen. Der er både grillbuffet og bar. Det hele. Hvad giver du mig? Du kan sidde her og snakke. Og heroppe, der kan du stå og holde øje med alle dine dejlige kollegaer. Vi har også hele den her lange, gode bar, som også er fri. 2 gin tonics, tak. Og sidst, men ikke mindst, så kommer der en surprise kunstner lige her. Skal du med? Det tror jeg nok, du skal. Vi ses den 28.